Hvordan tror du, hun har det? Jeg har hørt, det ikke går så godt. Charlie var hendes eneste familie. Han stod. Men far. Hvordan går det dig? Jeg har det skønt. Vi tænkte bare, at den måde, du fandt din bror på, vi er bare bekymret for dig. Dalle! Undskyld. Jeg er lidt sulten. Jamen, hvorfor hjælper jeg dig så ikke med at lave noget til dig? Har du et plaster? Ovenpå. Undskyld dig, Alle. Åh, for sæt. Bare rolig, Darla. Der er altså ikke sket noget alvorligt. Hvad fanden laver du? Darla, hvad laver du? Du skal ikke råbe af mig!
Du er så ansvarlig. Hvorfor gjorde du det? Det... Har du ikke kæft? Jeg kan ikke fatte det. Du var så...